hvis man er en lille smule flittig, så kan man godt få sig en gang rød her. Ad Ebeltoftvej forbi Langsø på vej mod Ebeltoft. Der ligger der på højre side en smutvej, Troldbakkevej, som er en udmærket udflugtsvej, hvis man vil gå eller cykle. Den går ud fra temmelig ukendt og lidt svær at finde, men det er altså lige efter Langsø i retning mod Ebeltoft. En halv kilometer efter Langsø. Og den smutvej går over til den anden hovedfærdselsåre til Ebeltoft, som hedder Molsvej. Prøver vi at dreje af her. Der er et skilt mod Ulstrup. Samtidig er der et lille skilt, hvor der står, at det er en del af Molsruten. En grusvej ud i det lidt mere ukendte Djursland. Der er en rigtig køn lille bindingsværks gård her, gult med hvide kanter og stråtag. Jeg har taget nogle billeder af dem af bygningen her tidligere, som jeg måske lægger op på den her video. Det er simpelthen ikke et eller andet exceptionelt, vi er på vej igennem. Det er bare en hyggelig smutvej mellem de to hovedfærdselsårer til Ebeltoft, midt i Mols bjerglandskabet. Vi kører igennem noget, der hedder Mols bjerge, Djurslands plantage, og deroppe der er der et lille, fint og hyggeligt lysthus. Vejen er en lille smule humpet, fordi at den også bliver benyttet af en af de få rideskoler, der er på Djursland, hvor man kan komme på turridning. Metalogans rideskole, hvor man kan komme ud i grupper på måske en 20-30 islænderheste, som ikke er sløve rideskoleheste, men som er rigtig gode, kvikke og venlige og livlige heste, som er egnet til begynderridning og til rutinerede rytter. Det er noget, som piger på ferie i sommerlandet sætter pris på, men ellers kører det meget på firmaer også, der laver nogle events sammen. Men en fin lille vej, hvis man vil cykle eller gå. Og den er så forbundet til et andet grusvejsnet, der går op til Stue Sø, som ligger mod øst en 5-10 kilometer. Også et net af små grusveje inde i skovområdet, et af de store djurslandske skovområder. Smutvejen her er på cirka 8 kilometer, og på den sidste del kommer man ud på asfaltvej igen. Man støder på en lille landsby, der hedder Skårup og Grønfeldt, som ligger ved Molsvej, hvor man kan sige, at smutvejen slutter. Grønfeldt, der ligger cirka 5 km fra Kalø Slotsruin. Hernede er der et dødishul. Jeg ved ikke, hvor meget man kan fornemme på billederne, men nogle af de her typiske dalhuller, der man finder på Mols, som stammer fra istiden, hvor en stor isklump har været ladt tilbage, efter isen trak sig tilbage, blev dækket med grus, og så isen smeltede, og så er det hele kollapset ned i sådan et hul, en dalsænkning uden noget afløb. Normalt bakker de har, og dale har forbindelse med en å eller en bæk, hvor der er et afløb, men hvis man bare sådan ser
et grusgravsagtigt hul, jamen så er det et dødishul, der angiveligt er opstået på den her måde med en isklump, der er smeltet, og så det grus, der lå ovenpå, kollapser ned, og slutresultatet er et dekorativt hul i jorden i landskabet. Snor sig gennem i sådan et åbent og venligt skovområde. Jeg ved også, der er nogle vilde æbletræer langs vejen et sted. Det er lidt for tidligt her den 24. juli til, at man kunne risikere at plukke sig et æble langs vejkanten, men der er de her æbletræer, som også er lidt hyggelige. Rumark. Ru er ikke hvad Ru var i gamle dage, hvor det var sådan en nærjordsort, eller det er det stadigvæk, men altså de nye hybridsorter er utroligt højdydende i forhold til tidligere tiders. Og der er en vejkant her, hvor man snilt kan plukke sig en buket vilde blomster på sådan en tur her. Jeg prøver lige at køre ind til siden, så kan vi se, om der er noget kønt at se på. Ud af bilen her. Sådan et landskab, der ikke har ændret sig så meget. Det kunne være for 50 år siden det her, det havde set ud ligesom det gør nu, bortset fra at Ruen her havde ydet en fjerdedel af hvad den gør i dag. Lad os prøve at se, om der er noget blomsterliv, som er værd at kigge på her. Nogle gule små blomster her. En lille humlebi. Og nogle søde blå vækster. Og en lille sommerfugl, som måske er unik for området. Aner det ikke. Og så noget sjovt. Noget sjovt kornagtigt ukrudt her. Og herovre er der nogle margaritter, må det være. Eller måske kamille. Det kan man finde ud af ved at dufte til det. Jeg tror nok det er kamille, det vil sige en lægeurt. Og så god gammeldags kornblomster. Det er rigtig godt for agerhøns og andet vildt. Her har vi så den her turbobyg på nært hold. Eller ikke byg, men ru. Fantastisk frodig i forhold til bygsorterne fra gamle dage. Men et stykke god gammeldags jordvej med god gammeldags vejkant vækst. Altså, lad os prøve at køre videre ned af Troldbakkevej her. Små gule blomster og nogle bier, som enten er en vild sort. Det tror jeg det er. Jeg tror ikke de stammer fra et bisted. Nok en jordbi af en eller anden art. Med andre ord en masse hyggelig dansk sommernatur. Heroppe har vi æbletræet, som et tilfælde kan passere forbi senere på året og få sig et æble.
Og her er der endnu flere. Det går nok 1,5 måned eller sådan noget, før de er modne. Som dreng fra 1959 til 1969, startende som 2-3-årig, boede jeg om sommeren i et gammelt skovløberhus, hvor der var en vej ligesom det her, den sidste 1,5 kilometer fra Østerballe ind mod Katholmskov op til huset, den eneste adgangsvej, så der er sådan en vis form for nostalgi forbundet med den her slags vejtype. Der bakket molslandskab herude. Jeg kan se, der er nogle spor ude i marken. Jeg ved ikke, om man kan se dem på videoen, men det er vildt, der har sin veksler ned til vandet her. Der er et lille vandhul ned for at få noget at drikke. Tidligere har der ikke været kronhjorte på det sydlige Mols, men det er der nu. Der er 3 eller 4 hjortearter. Det er vild natur på fremmarch. Den her strækning er 8 kilometer. Og en udmærket cykelvej og en udmærket gåvej. Og samtidig en hyggelig bilvej, hvis vejret ikke rigtig er til at tage på stranden, når man har været ude og se de store attraktioner, Djursland og så videre. Man måske trænger til en dag, hvor der ikke sker vildt meget. Jamen så sådan en tur her, og så få standset bilen nogle steder, selvom der ikke egentlig er sådan noget særligt. Måske tage en madpakke med fra sommerhuset, hvis man er her som turist. Og så prøve at få det bedste ud af sådan et stykke i anførselstegn tilfældig natur. Der ligger der en sø. Jeg er sådan meget orienteret i forhold til fisk og alt, hvad der har med sådan jæger-samleaktivitet at gøre. Så der er sådan et eller andet, der plimmer ind i mit hoved, når jeg ser sådan et stykke vand her. Men noget af det, der sådan plimmer negativt, det er, at man ikke rigtig kan komme ned og fange fisk hernede, fordi at der ikke er nogen adgangsvej, da der er siv hele vejen rundt omkring. Ved landsbyen Auri blev der lavet en undersøgelse, hvor man fra Aarhus Universitet borede ned i Auri Sø, som vist nok er Danmarks højst liggende sø, næsten op i 100 meters højde, få kilometer fra, med henblik på en sedimentanalyse, analyse af bundaflejringen helt tilbage til istiden. Og til forskernes skuffelse, så viste søen sig at være for ung, og dermed havde man ikke sedimenter og aflejringer tilbage fra de tidlige tider efter istiden, som man egentlig var interesseret i at undersøge. Og fidusen ved at kigge på de her sedimenter, det var simpelthen at kortlægge det pollen, der var bevaret, plantepollen, der var bevaret i lagene dernede af, som man også kunne tidsbestemme. Og når man ved, hvilke typer af pollen der er, jamen, så ved man også, hvilke typer af vækster, der har groet der. Altså birketræer, eller piletræer, eller bøgetræer, egetræer. Og der mangler man simpelthen, så vidt jeg kan huske, nogle 1000 år fra Auri-søen, fordi at den simpelthen var for ung. Og en af forskerne bemærkede, at jamen, der er ikke så mange søer i området, der kunne bruges alternativ til den form for analyse. Og måske den her, hvis det ikke er en kunstigt anlagt sø, har lidt en mistanke om, at det kan være tilfældet, fordi der er nogle grene ude i, som kunne tyde på, at der har været skov her. Og at den så blev skabt ved en opdæmning. Men der er masser af liv derude. Man kan nok ikke se det på billederne, men det rører sig i overfladen endda med fisk, der springer. Men lad os prøve at køre videre af den her Troldbakkevej og se, hvad det giver af sjove ting.
med at få manipuleret bildøren lukket her. Og så fortsætte derud af i det her midsommerlandskab, må det sige at være. Nogle fine gule blomster. Der er 2 typer i vejkanten, og jeg beklager, at jeg ikke kan navne 3 typer gule blomstrende blomster. Vilde urter, som man siger. Derude har vi sådan på mange måder karakteristiske djurslandske bakkelandskab, eller i hvert fald syddjurslandske bakkelandskab. Bløde bakker med lidt skov ind imellem. Relativt god agerjord. Vi kigger mod nord nu, op mod det centrale Djursland. Der er en 25-30 km i luftlinje op til nordkysten, hvor der er et område med byerne Fjellerup, Gjerrild og Bønderup med en del lavvandet sandstrand. Hernede i det område, Mols Bjerge, er det er meget, meget præget af bugter og vige, og det betyder, at man altid kan finde læ for en eller anden fremherskende vindretning. Og samtidig er der ikke vildt mange sandstrande, så det er en fordel at kigge på et kort, hvis det er det, der er ens ærne, at finde et fornuftigt sted at bade. Den her retning vest, der har vi det centrale Mols Bjerge med Afrig Bagnehøj, 137 meter op. Og den her vej over er Kalø Slotsruin i bunden af Ebeltoft Vig. Nej, ikke i bunden af Ebeltoft Vig, i bunden af Kalø Vig, Aarhusbugten. Går det lidt ned af bakke her, og om ikke så lang tid, så kommer vi til byen Skårup, der ligger midtvejs mellem Rønde og Ebeltoft på det sydlige Mols. Nu kommer vi ud i sådan mere konventionelt effektivt agerland, og en fin hvedemark lige der. En afgrøde, der også siger spørg 2 til, hvad man kunne dyrke, da jeg var barn. Så gik Troldbakkevej over i Mølbjergvej her, og nu kommer vi så ned på en asfaltvej igen, og vil først komme ned til den lille landsby, der hedder Skov. Men altså, selvom vi er ude på asfalten, er det stadigvæk en hyggelig rute ude på de helt små veje på Djursland, som man ikke finder, hvis man ikke ligesom sætter sig for at tage den tur. Så det er meget godt at for eksempel bruge krak.dk-kortene på nettet til at genfinde sådan en tur som den her. Og det behøver altså ikke altid at være de der officielle ruter for, at det er sjovt og hyggeligt. På vej gennem Skov. Nej, vi er faktisk passeret Skov, fordi der er skilt i Skov. Det er nok starten på Grønfeldt, det her. En landsby, som der er så mange af her i området og i store dele af Danmark. Dernede kommer der sådan et hist hvor vejen slår en bugthus. Jeg ikke ved, hvad side det skal vælge til, og så bliver det stående. Et citat H.C. Andersen. Og det er stort set her, hvor den her tur slutter. Nu er vi en kilometer fra Molsvej, som er den anden hovedfærdselsåre ud på det sydlige Djursland, der ender i Ebeltoft. Men altså Grønfeldt her, der ligger 5 km fra Kalø Slotsruin. Herfra kan man jo så vælge at køre ned og se Slotsruin, hvis man har lyst til det, eller køre ind til Ebeltoft og se Ebeltoft. Eller køre op i Mols Bjerge og se for eksempel Afrig Bagnehøj og Trehøje, som er nogle gedigne udsigtspunkter, hvor man kan se både Aarhusbugten og Ebeltoft Vig på samme tid. Her kommer Molsvej, så slutter den her lille video-odyssé her. På køreturen af samme vej tilbage, som jeg lavede de her optagelser på, fik jeg øje på nogle
nogle hindbær i vejkanten, så dem er der jo ingen grund til ikke at sample. Smager udmærket. Er ikke vildt store, men de er jo så til gengæld fuldstændig vilde. Jeg kan jo bare tage de bedste og lade resten være. Det smager fint. Der er en del sideveje ned, hvor man også skal stille bilen og så gå på opdagelse ned ad et endnu mindre spor end det her. Hvis man er en lille smule flittig, så kan man godt få sig en gang rød her, eller vilde hindbær med fløde til dessert, som man har plukket på sin udflugt. Troldbakkevej. Slut.